skovtur. Vil vi ses, skat? Ja, det gør jeg. Pas på. Hej. Hej. Thank you.
kom jeg sgu til Tyskland. Nærmere betegnet lige et stykke før Wolfsburg. Hvor jeg fandt den lille campingplads og satte teltet op. Og så i morgen kører jeg til Nürnberg. Det var en meget fed tur herned. Det er fedt det der med, at man som motorcyklist bare kan flippe ind og ud ved kørekørsel. Ja, men så kom nogen jo til Harzen. Der er et og bank med pænt. Og bulet.
i Schweiz.
skulle slået lejr igen. Og alligevel ligger teltet der, fordi jeg skal jo bo her oppe ved siden af der. Det skulle da tage meget pænt, ikke? Deroppe, der flyver bare hangglider og sådan. Nå. Her skal jeg sgu bo i nat. Og dernede skal basen står. Jeg skulle komme op i højderne med en forholdsvis pæn udsigt. Det var meget pænt, ikke? Der kommer der sgu lige en ørn. Dem er der vanvittigt mange af hernede. Og det er om bagved. Ikke lige dem vi kan se, men om bagved. Der ligger Mont Blanc, som jeg skal op på her en af dagene, men nu bliver det lige regn nogle dage. Og så kigger den der lidt.
Det er edderbrudt der med et vildt bjerg. Og det er edderbrudt der med en vild togbane, der kører derop. Altså, vildt sted. Virkelig et vildt sted. Det skal man opleve. Det kan ikke forklares. Det kan heller ikke ses på filmen. Det skal fandme opleves. Men her er stadigvæk pænt på min lille terrasse. Hvad man kan sige inde i mit beboelsesafdeling her. Jeg er lige med kære, altså. Men hun sidder og overvejer at skide i morgen, selvom jeg har betalt for en nat mere, men på grund af vejret, så det vil jeg lige filosofere over. Så er der aftensmad. Pomodoro, mozzarella, noget lidt ekstra. Croissant. That's it. Så jeg skulle lave en lejr på en chateau camping, chateau. Very fine place. Ja, det skulle så her jeg bor. Eller det er receptionen, hvor jeg bor dernede. Men det skulle da meget pænt. Det her er sgu godt nok en af de mere specielle campingpladser, jeg har været på. With restaurant and a chateau.
han parkeret i blomsterflåret her. Og det smådrypper. Og jeg har lejet mig en hytte til 2 overnætninger. Med udsigt til æsler. Hyggeæsler. Og så har jeg lejet denne her, fordi at jeg troede, det blev pissehamrende regnvejr i morgen. Det gør det så ikke alligevel. Det er så også lige meget. Der var pisse dyr der. Men skid nu af med det. Jeg har ikke brugt nogen penge rigtig. Men ja. Det er jo, hvad det er. En hytte med alles. Og jeg skal sove i en seng i nat. Ha! Og jeg har den onde hylde med mit eget lokummer. Jamen, og min egen bruser, så jeg skal i bad også. Det er fantastisk. Så alles ist gut. So now sitting at the terrace. Sidder på terrassen bare og venter på, at det bliver i morgen, så jeg kan komme ud og se sammen med Michelle. Det er sgu meget fedt. Hvor holder kværnen? Det er jo, der bor en eller anden gammel ko og 2 æsler. Langt ned i tæet. Men fuck, har pænt, så er der lige noget. Så er vindebroen skulle op for is, så skulle der løbes derinde. Fordi så er lodder og trisser og kæder og tovværk direkte til noget uværk. Sige. Mont Saint-Michel består af rigtig mange trapper, og det er varmt, og jeg har muslingtøj på.
der, det er jo køkkenkassen med krydderier og overlover. Det er to hakkedrenge, der skal ned i det her mildest talt tvivlsomt udseende stads, som lige har fået en gang mandel fløde. Og så skal det fandme der have en gang IKEA-sovs også. Er der færre end en med to, så er vi næsten hjemme. Slikke grydeskeen af, og det smager sagernede med godt. Kørt 1671 km for et døgn. En ironbot.